der der, bare vi kan cykle mere. Det er fedt med EBO, det gør enkeltstarten god. Under træet er ampuller gennem til os. Alle folk der pumper så stærke, løfter tunge ting, og så er det, at de alle tager. EBO, vækst hormoner fra en ko. EBO, du bliver aldrig nummer 2. Anabolske steroider, de er bicepsyn, der sidder. Bjarne Riis har taget en sprøjte fyldt med hash. Narko er for folk, der vil dyrke. Sport, det giver umenneskelig styrke. Og det er fordi EPO får udholdenhed for tugtørtur. Det fars uden eller læge til det intet kender. Dopingen, det gør os glade. De bliver aldrig mere flæde. Vil du vinde, må du snyde sådan det. Vil du have musklerne større,